Shit. Nu filmer det. Hej. Hey. Og velkommen til vlog 3. Som denne gang handler om, hvordan man kan få udbredt viden om Burma. Altså udover det, som vi gør. Altså hvad andre store etablerede folk gør. Kendingsmelodi. Igen. Hey. Der er mange organisationer, som ønsker at sætte fokus på Burma og stoppe diktaturret. Der er mange måder at gøre dette på. Philip skal det her ned på os. Irrawaddy News. Som Irrawaddy News. Irrawaddy News. Bum bum. Det er en internetavis, som illegalt sender nyheder ud af Burma. Fra rapporter from the inside. Og nu vil vi linke til Irrawaddy News. Der. Husk at købe Mac. Så udover det, så har vi fundet den her organisation, som blandt andet lægger en masse videoer op på YouTube. The US Campaign for Burma. Som får kendte amerikanere til at sige deres mening om Burma. Dette gør de eksempelvis ved at lave sketches og udtale sig forskellige videoer og uploade dem på YouTube. Her er nogle eksempler på disse kendte, som er med. Husk at købe Mac. Vi kører dem bare lige over skærmen, mens vi taler. Der er alle mulige slags kendte. Der er både komikere og skuespillere. Og så er der også Tia Tequila. Og helt ukendte, som eksempelvis lavede nogle sketches undervejs. Og det er bare med helt ukendte skuespillere, som ikke er kendte for noget. Hvad laver I? Og vi er færdige lige om 2 sekunder. Vi skal bare lige sige farvel til vores crowd. Hej. Man kan blandt andet følge os på Twitter. Der er et link lige her. Husk at købe Mac. Og der kan man følge os, og der kan man blandt andet også følge Irrawaddy News. Vi gør det, at vi uploader, eller vi trykker foretrukne til videoer herinde, så vi kan se på vores channel, eller kanal. Og de videoer er så Burma-relaterede. Inde på vores Twitter, der har vi så trykket follow til en hel masse Burma-relaterede kunstnere, eller Twitter-blogger, det ved jeg ikke. Det er en service til jer, som vi udbyder til dig. Som afslutning går vi ind mod kameraet. Men så lad os lige vente, så sætter vi noget dramatisk musik på. TGYN bitches. Du skal købe Mac. I'll be a Burmese soldier. You will be a Burmese civilian. First, I'll beat and rape your wife.